17 til kasse 3. Til slagteafdelingen. Fire rammer gør vi tæt med et. Kan vi få nummer 13 ned til kasse 1? Her en dag, der gik jeg ned i en brus. Jeg skulle have en pakke kiks og en halv liter juice. Og nu skal I høre, hvad der skete. Der stod en mand og delte smagsprøver ud og sagde, jeg skulle være prøveklud. Der stod, han var fra kommunekemi, og der var store grønne klumper i. Jeg fik det simpelthen så skidt. Kommer jeg der ikke så tit. Her en dag, der gik jeg ned i Føtex for at bruge løs af mine falske checks. Og nu skal I høre, hvad der skete. Bedst som jeg kommer derhen forbi, bliver hævet ind på et slagteri. De sagde, at de skulle bruge min tarm, og det måtte jeg jo tage i stiv arm. De rev den ud med fynd og klem. Så fik jeg lov til at gå hjem. Efter mandellicens og lidt sille likør. Og nu skal I høre, hvad der skete. Der stod en stor palle med butter og dej, og pludselig der faldt det ned over mig. Jeg lå der vel sådan en uges tid og gnavede hver dag med vældig flid. Omsider fik jeg et mig løs, og kassedamen gav mig kys.